Yes, godmorgen, god onsdag. Så jeg har lige lavet min morgenvideo på engelsk og dansk også. Så har jeg også en natmadsvideo. Så det er sådan en ekstra video til mit kviklånsvideo. Jeg fik så udbetalt 1000 kroner. Så jeg har så gemt 500 kroner mere til min gamle mor. Så jeg skal bruge 4000. Jeg har gemt 2000 af mine YouTube-penge. Og så har jeg lagt 500 oveni af de der kviklånspenge. Kviklåns kassekredit, så der er 2500 nu. Og så har jeg 1800 kroner i juli. På mandag, så vil jeg tage 1000, holde mig til min plan, tage 1000 af dem. Så der er 3500 så. Så mangler jeg 500 kroner. De kommer, når min YouTube-penge kommer. Jeg kan selvfølgelig også jeg kan udbetale 1000 kroner mere af den der kaskredit, men jeg tror altså ikke nogen god idé. Så må vi lige se, hvordan mit juli måned går. Men det var så en kviklåns kaskredit, jeg har haft tilbage helt siden 2016. Sidste gang jeg udbetalte på det, det var så helt tilbage i sommer 2000, altså 7 år siden. Men det er så også dengang det startede. Det koster mig 500.000 nu. Alle de der online lån og kviklån og kaskredit der også stod. Det er 6-7.000 om måneden jeg har afdraget der. Altså bare 80.000 om året. Så det er 80.000 kroner om året. Dividerer med 12. 6.600 kroner, der er sådan noget lignende der. 80.000 gange 7 år. Så det er 560.000. Så vi snakker om 500.000. Og divideret med 7 år. Det er 71.000 om året. Så kan jeg bare sige 70.000 om året. Divideret med 12 måneder, det er... Ja, det er 5.900 måneder, lidt over 6.000, det er det, jeg vil snakke om. Det er 500.000 kroner eller mere. Så de der 1.500, jeg udbetalt af den der kviklånskasker, det er så en del af, at mit liv og økonomi kom til at sejle i 7 år. Hvor jeg har to alene lån efter det andet, og fornyet lån, og hævet lån, og kassekredit og sådan noget. Det er så lykkedes at betale de der to lån på 50.000 er betalt tilbage og sådan noget, min mobiltelefon. Så det, men det er så først for jul. Vi er så ikke stadig ikke i julen, så det problem er, at man er hele tiden ikke der, hvor jeg godt vil være. Men næsten, vi er ikke i jul endnu, fordi det bliver stadigvæk der. Vi er stadigvæk 27. og 28. juni. Så vi er 1. juli og næste uge på mandag. Så går der et par dage nu, så kommer der nogle penge ind på de der kaskredit og sådan noget. Nej, når man først er begyndt at leve sådan i mange år, og man bruger sådan nogle Mastercard-kaskredit, man begynder at bruge det til ens daglige forbrug og sådan noget. Til mad og sådan noget. Og købe ting online på ens kaskredit og sådan noget, så det er nærmest umuligt at komme ud af, så man er nødt til at bare stoppe. Så jeg har så gjort det modsat dag, som jeg siger, jeg skulle gøre. Jeg har så lige købt for 900 kroner. Jeg har købt en powerbank på 900 solcelle og to USB-kabler, så. Og jeg har lige udbetalt 1000 kroner på den der kviklånskaskredit. Men altså, må jeg bare tage en time out 2 måneder, bare stoppe mig selv. Stop dig selv, John, og så... Jeg må bare leve af, hvad der er tilbage og så. Altså, jeg må bare leve som en eller anden fattig mand. Jeg må leve som en fattig mand, som ikke har penge til mad og sådan noget, selvom jeg har penge på kreditkort og så. Så jeg er jo fattig jo så. Så jeg må bare leve, som jeg nogle gange er. Jeg må leve som fattig førtidspensionist. Jeg må leve af billige mad og pastaskruer og sådan noget. Selvom jeg har de der kassekreditkort, så der gang, når jeg har nogle flere penge, så må jeg købe noget bedre mad. Så. Nej, der er jo masser af mad her. Jeg vil lige spise det mad næste 2 måneder her.
Så jeg vil lige ved at tjekke, der står nogle flere dåser, der jeg tjekker. Fordi mit liv går så stille, at selv mit dåsemad bliver for gammelt. Selv mad, der holder sig 2 år, det er ikke lang tid nok. Fordi mit liv står så stille. Tolvte 23, så den er god nok. Må lige tjekke de der. 12. 23. Og 12. 23. Der er så heller ikke lang tid til. Det er jo så til jul. Jeg må bare spise, hvad der er. 12. 23. Og 12. Så de kan godt bruges endnu et par måneder nu. Så må du være med at købe. Må du være med at købe mere dåse, for at det er spist alt det der. Køber ikke mere. Udover dåse chili con carne en gang imellem. Så det der skal ud. Nej, så det er jo ikke løsning af, at jeg udbetaler 1000 kroner mere. Så det der kviklås kasker dit, så skal jeg lige finde ud af, hvordan betalingen er. Skal der i hvert fald lige lave en betaling først. Skal finde ud af, om det virker. At jeg satte betalingskort til min lønkonto som betaling til den der kviklås kasker dit og sådan noget. Skal lige se, hvor meget jeg skal betale nu og sådan noget, og hvordan gælden går ned og sådan noget. Men det er sådan en giftig. Det er sådan en giftig kviklås kasker dit til 125% i renter så. Med nogle høje minimumsafdrag, men det betyder så også, at renterne ikke stikker helt af. Så jeg ved ikke om minimumsafdraget var 500 kroner eller sådan, eller 12,5% af saldoen og sådan. Så må lige finde ud af, hvad det er sådan. Yes, men jeg går lige efter mit glas. Så jeg vil så bare uploade det, jeg skal lige gå ud og sænge igen. Jeg vil gå ud og sænge igen og se YouTube. Så jeg kan ikke gøre så meget udbetaler, selvfølgelig ikke flere penge nu. Og heller ikke i morgen og næste uge. Så må lige vente til fredag. Over morgen, til fredag. Og lige kom igennem til fredag, og så kom igennem weekenden. Og kom igennem til mandag. Mandag den 3. og få betalt og så. Ej, jeg skal ikke udbetale mere på den der kredit. Man kan godt bruge 1000 kroner mere, men det kan jeg jo så altid. Så det er jo ikke løsningen, at jeg hæver 1000 kroner på et eller andet totalt dyre kviklånskassekredit. Det er jo ikke løsningen, at jeg går ned. Jeg har også 1500 på den kasker. Det behøver ikke løsning at gå ned og hæve 1000 kroner nu. Det er ikke løsning på min pengemangel. Jeg går ned og hæve 1000 på den der kasker. Det så stiger afdraget også op igen. Så jeg vil uploade det her, så vil jeg gå i seng igen.